Hej alle sammen, Twister Stars her. I dag, eller lige kort info om vores kanal. Vores kanal er baseret på forskellige twists, bruger. Det er, vi lægger gameplays ud. Der kommer noget, hvor jeg laver commentary på computer. Så får jeg købt et capture card, så vi kan optage, i stedet for at jeg optager med min iPad. Vi får lagt nogle flere bedre klip ud, de kommer nok i bedre grafik. Får lavet en ny intro og forskellige andre ting. Nu har jeg endelig fået, Photoshop, og det skal nok gå godt. Men det var hurtigt kort info om kanalen, og husk nu at subscribe, like og forskellige ting. Husk nu at gøre det, det vil hjælpe os så meget. Fordi vi vil gerne blive en stor kanal. Det var så dejligt. Nå, men indtil næste gang, så ses vi.